Hej Skytte, og velkommen til Zone Sisters jævnlige tarot på YouTube. Den frie fælleslæsning. Så hvad der resonerer: sol, måne, ascendant, Venus. Crosswatchers, hej. Der er mange energier i år, lad være med at tvinge dig til at passe til dig. Selvom at det ikke er din læsning, så kig du hellere på en af de andre. Altså de andre videoer fra en af de andre aspekter i dit horoskop. Hvad sker der for Skytten i øjeblikket? Gaining wealth er det, jeg får at vide. Stabilitet. Balance. Økonomisk balance. Økonomisk vækst. Det kan også være, at situationen, det hele handler om, er om et jordtegn. En tyr, en jomfru eller en stenbuk. Undskyld, jeg får ret mange downloads, jeg skal lige skille det ad. Moderskaber, parenthood i det hele taget. Ægteskab, sådan nogle ting. For sådan, som om, at der er en, der sådan står og enten tynger mig ned, eller giver mig massage, det er jeg ikke klar over. Men lad os se. Det er en fælles læsning, tak for Skytten. Hvilken energi hjælper og støtter denne her situation i øjeblikket? Wish fulfillment. Den lå på hovedet, men i hvert fald følelsen af det her med, hvad der gør dig lykkelig. Hvad gør Skytten lykkelig? Hvornår har du en overstrømmende fornemmelse og glæde? Får jeg lige sådan noget, der kan måske gøre dig lidt sådan nervøs, bange? Muligvis fordi det kan konflikte med denne her stabilitet. Med denne her forpligtelse. Med det her behov. Skal jo huske på, at Skytten er jo et dybt retfærdigt tegn. Fordi den har en virkelig høj filosofisk adgang. Lad os se. Skytte. Hvad tænker du på? Hvad er ligesom din bevidsthed i øjeblikket? Meget bekymring her. Muligvis mareridt også om natten. Altså noget, der virkelig hunter dig. Noget meget besværligt. 9 og 9. 9 kan være en... Der er i hvert fald en dyb transformation i gang. Noget er sket. Muligvis bare op i din bevidsthed, men noget er sket. Der er sket en, altså der er noget, der har måttet dø. Der er et autoritært forhold, eller noget, der har skiftet plads. Og så ved jeg ikke, hvorfor jeg får det sådan bip-bip-spillelseagtigt lige nu. Måske er du bare begyndt at spille her meget, altså game her meget for at slippe det der. Men noget transformation er sket. Du kan have med en skorpion at gøre. Død og genfødsel, dyb indre transformation. Så at noget nyt kan ske. Men det lader til, at du står lige nu i sådan bekymringen om det. Eller altså... dealer med det, face to face. Hvordan har følelserne det? Total lettelse. Fuldstændig lettelse. En befrielse af dit eget indre barn. Kæmpe glæde. Autenticitet. Virkelig at være så tæt på lykken. Men der er muligvis nogle forpligtelser eller andet. En transformation her, som altså en død, som gør ondt.
Og det er jo ikke altså nogle følelsesmæssige sandheder, der er kommet ud, noget, der er blevet luftet. Og det er jo ikke, når døden kommer, er det jo ikke en, som regel, altså aldrig, vil jeg næsten sige, en, der er fysisk død. Det er nogle overbevisninger, eller nogle følelser, eller nogle cykler, som er slut. Et sådan clean slate. Fik vi lige månen op. Det var en counterpart sol, måne, yin, yang. Dualiteten. Stor spændvidde. Det passer jo egentlig i skytten rigtig godt. Lad os se her. Hvad skytte? Hvad er der lige sket? Hvad er der lige umiddelbart sket? Altså, den ligger lidt på hovedet, den her. Så du er der ikke helt endnu, men du ved, hvad det er, det handler om. Lad os se. Du ved, hvad der gør dig glad. Du har det bare ikke helt endnu. Du kan også endda mærke, hvad det er, der gør dig glad. Du er der bare ikke helt endnu. Hermit mode, ja. Du har lige været inde i en dyb indre tilstand, en adskillelse, en selvisolation, en selvvalgt solitude, hvor du har trukket dig, hvor du virkelig har været inde og mærke dit eget indre lys, mærke, hvad glæde er for dig. Og faktisk sådan en ret ren glæde, en følelsesmæssig glæde, en barnlig glæde, en sjæls glæde, mere end for eksempel en seksualitet. Hvad der kommer til at ske er, at man flytter sig fra udlandet, eller altså man flytter sig fra sit fundament hen imod skabelsen af et nyt fundament. Et mere stabilt fundament. Et fundament sammen med en anden. Normalt siger man, at det er en portal, at to ligeværdige personer kommer med hver deres stokke, sætter dem i jorden, laver en portal, går ind igennem den og starter noget helt nyt, som er det, du højst sandsynligvis vil her. Og det behøver jo ikke at være hverken seksuelt, følelsesmæssigt. Det kan være arbejdsmæssigt. Det kan sagtens være arbejdsmæssigt. Det kan være familiemæssigt. Det kan være at starte en familie op. Det kan være også at lave et familiært samarbejde. Tag hvad der resonerer. Vi er mange skytter, og I skriver meget til mig, specielt sidste måned, og ja, igennem de sidste 4-5 måneder har jeg virkelig skrevet meget til mig på privaten. Så tag hvad der resonerer. Der er i hvert fald et ønske om at forpligtige sig 100%, muligvis endda indgå samarbejde eller ægteskab, altså få det ned på skrift, sige sådan, du og mig for evigt i det her fundament, amen. The Hierophant, spirituel topkort, faste aftaler, tyrens tegn, Venus, hjerteenergi, indre indsigt. Virkelig faste aftaler og netop noget på skrift. Det, der står i bogen. At indgå i nogle samarbejder, som er større end en selv på en eller anden måde. Eller indgå i nogle unions. Indgå en pagt. Det har du reflekteret rigtig, rigtig meget over. Det gør dig ret glad at tænke over og opleve den energi. Selvom at det bekymrer dig lidt, og selvom det skaber konflikt, eller altså nightmare, eller hvad man siger. Lad os se, hvordan har de andre det? For skytten, de andre. De andre siger sandheden. De andre ønsker sandhed. De andre har brug for sandhed. Sandhed med sandhed på. Kan være lidt sværere at bide skære med lige i øjeblikket. Fordi at de er sådan ret kontante måske. Møder dig med en kontanthed. Kan måske nærmest det kan være, at du har med et lufttegn at gøre. Vægt. Aquarius. Hvad hedder hun? Tvilling.
ny begyndelse, ny inspiration, ny indsigt. Altså nærmest direkte modsat det her. Eller måske er den nye indsigt, eller den nye sandhed, lige præcis det, der skal til for, at du kommer ud af din overtænkning. Tag, hvad der resonerer her. Håb og frygt for skytten. Håb og frygt er altså virkelig sådan noget vinder, taber, offer, hvem sover hvem, hvem har vundet. 5-5, ja, konflikt, så der er en eller anden indbygget konflikt et eller andet sted. Frygt kan jo også være, altså at der er for meget drama, der er for meget fokus på stridigheder, der er for meget fokus på sådan netop det der offermentalitet, eller hvem har vundet, hvem har, altså som om, at, eller at der er for mange stridigheder i luften, spydigheder, skænderier. Det har du ikke lyst til. Hvad er det, du har nøje ind over? Men i hvert fald, så er der et valg, der skal træffes. En valg, der handler om glæde, om lykke, om stabilitet. Ser vi jo her, fordi der er gul, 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 og det er den gule engle, der er ved gul i hovedet. Det er det, der sådan ligesom stiger op. Valget mellem muligvis, altså partnerskaber. Valget altså at gå for det, som gør en glad. Man ser op i solen heroppe, ser jeg begge steder. Lyset, glæden, lykken. Og her altså, hvor det går fra det umodne, autentiske, lykkelige barn, det frie barn, til et modent valg på en eller anden måde. Som der lige bliver reflekteret lidt over. Muligvis er du blevet tilbudt noget, som du slet ikke har lagt mærke til, fordi du har haft travlt med at sidde her og fundere og gruble over tingene. Eller har været decideret konfliktsky. Muligvis har du fået en indsigt, som du har manglet. Men der er i hvert fald ret meget fokus på denne her overtænkning lige i øjeblikket, og denne her sådan lettere stagnerede energi, som du befinder dig i lige nu. Den er godt nok ret sådan nurturing, omsorgsfuld, noget med at få skabt en stabil base omkring sig selv, og andre muligvis er du jo forældre, ægtefælle. Men du har i hvert fald lyst til at forpligtige dig. Også forpligtige dig fuldstændig ærligt over for din egen autenticitet, din egen glæde. Det er virkelig glæde ligger hernede i det følelsesmæssige, i den situation. Det, der støtter og hæmmer din situation. Og så den her rene forening. Og dit eget indre lys. Og den her med at flytte sig hen imod noget, der gerne skulle være stabilt og altså for evigt. En ny portal er det, jeg får at vide, når valget bliver truffet. Så nu tager vi den extended og finder ud af lidt mere skytte. Tak fordi, at du fulgte med mig. Tak fordi, du så filmen til ende. Nyd det. Nu går vi ind og finder ud af, om vi kan få afmonteret denne her bekymringsfaktor, men det kan jo altså være dybt bekymrende at skulle træffe et valg. Muligvis, hvis man ikke kan se, at man har options. Men
Vi går ind og kigger dybere i kortene. Der er i hvert fald en ny begyndelse her. Noget med at skulle tage afsted hen imod den her Empress-tilstand igen. Tyrekortet, Venus, kærligheden. Altså en moden, modtagelig femininitet. Deep abundance, altså fra hvem kreativitet bare strømmer. Full abundant. Så det virker jo rigtig godt, skytte. Jeg slipper dig her. Pas godt på dig selv. Vi går i extended. Måske ses vi. Hej.